mere eksotiske eksemplarer. Det er så nogle af dem her, som man må regne med kommer til os. Nej, hvad er det for en? Det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Som starter på 7. klasse. Han kommer rigtig godt fra starten i sin måned. Men der er slet ikke noget glas med. Nej. Så skal vi starte, skat. Det er nok fordi de skal starte. Fordi nogle af dem sat fast. Sådan noget plastik, der bare sidder lidt. Det er måske ikke det, der er rullet ned. Så det ikke alt, der er spare væk, ikke? Det er gammelt film, og den jo var politiet i en gammel dag. Og meget plads, men det er nok godt, det er. Ja. Det er da også en voldsom skat. Og så får vi altså Lars Fæksgaard op og holde for forreste eje her med siden Dato 42. Sæt det, Benjamin, Tom Jensen, Kai